mærke til. Det betyder, at i fritiden, der tænker du også sådan der. Ja. Panzer 24-7. Det kan man godt kalde det. Det kan man godt sige. Vildt. Okay, for eksempel... Lad os se. Ham, der står lige her med skjorten. Nej, her med skjorten. Lige der. Ja. Der. Ja. Hvad så? Lad mig lige høre en kort beskrivelse. Hvad er han? Jamen, det er enten en gambianer, eller ganeser, eller Sierra Leone. Det står også, eller coke. Typisk gemmer de det i munden. Og nogle gange gemmer de det i røven. Og så skifter det sådan. Det er løgn. Op i røven! Det er sgu rigtigt. Ja. Og så når politiet kommer, så sluger de det. Og så går de, når politiet er væk, så går de ud i baggården, og så kaster de op. Så tager de kuglerne frem igen, og sådan nogle små kugler, de har i undertogen. Så begynder de at sælge igen. Fuck, man. Det er sgu da nærmest det der, man. Både perker, og så er det panser. Det er jo en sindssyg mix. Det var virkelig interessant, ikke? Ja, men jeg føler mig så ikke som en perker, fordi i mine ord, der er perker et meget negativt ladet ord. Hvordan kan man sige på en kort måde, hvordan kan man sige alle udlændinge, sådan, uden at det skal misforstås? Jamen, skal vi ikke bare sige... Lad os kalde dem for nydanskere. Nydanskere? Ja. Okay. Jeg har jo prøvet lidt at være der, inden jeg kom i politiet, og mange af de steder, jeg var, der var jeg... Undskyld, jeg bliver lige nødt til at... Undskyld, lige høre for højt. Hvis du begynder at snakke, så skriver jeg dig. Bare lige så du ved det. Har du prøvet at være undercover? Altså, jeg har arbejdet i civil også. Både ude på Christiania, da dengang det var det helt store. Har du været med til at rydde Pusher Street? Altså, jeg har været med til den her Christiania-indsats, der nu har været gennem de sidste par år. Jeg fik ikke mange utilfredse folk på nakken, og jeg ved ikke hvad, altså. Politiets arbejde er jo ikke at fjerne Christiania. Politiets arbejde er at fjerne den åbenlyse hashhandel på Christiania. Men det må godt foregå i smuser, eller hvad? Som det gør nu? Nej, altså... Synes du ikke selv, at man godt kunne have brugt de ressourcer, som f.eks. I bruger på det, på nogle andre ting, fordi... Altså... Hvad? Hvorfor skal man have plads til sådan et lovløst område midt inde i København? Fordi det gav byen charme. Jeg kan ikke se charme ved, at der foregår kriminalitet i lange baner. Og det er ikke kun kriminalitet derude. Der er fandme også hyggeligt og sider. Altså, der er nogle lækre vegetarrestauranter derude. Der er masser af forskellige ting. Altså, personligt så er jeg jo ligeglad om, hvad der er derude. Men altså, man hører rundt omkring, at der er mange af politibetjente, som selv ryger. Okay. Altså, hvordan... Synes du, det hænger sammen med hensyn til jeres moral? Jeg er helt sikker på, at det er en fordom. Fordom? Ja. Amir, det er no shit, at der er mange panser, der ryger. Okay. Det er no shit. Det er, jeg har aldrig... Hvis jeg skal sige voldere for det, så vil jeg sige ordet. Ja. Og jeg vil ikke sige min ressource, eller jeg vil ikke fortælle dig, hvor det kommer fra. Men jeg vil sige til dig, at det er det. Det er ikke... Hvordan skal jeg kunne svare på det? Altså, jeg kan ikke... Jeg siger bare til dig, jeg tror ikke på det. Jeg har aldrig hørt om det. Jeg har aldrig set det. Aldrig hørt om det? Jeg har aldrig hørt om det. Jeg har aldrig set det. Okay. Så hvad sker der? Der var sgu en, der havde blækket ud. Ej, jeg tror, han var fuld. De står og griner samtidig. Er det ikke også nogen af dem, hvor du mærker på nogle af dine kollegaer, at okay, i hans øjne, så er jeg faktisk ikke særlig velkommen? Nej. Den dag i dag har jeg aldrig... Det har jeg aldrig oplevet. Jeg har selvfølgelig hørt... Nogle kommentarer, jeg har hørt nogle jokes og så videre, men det der, det som du måske hensyder lidt til, om jeg har hørt nogen decideret være fremmedfjendske, ja. Det har jeg ikke oplevet med en eneste kollega endnu. Jeg kommer ind på lige vilkår som alle andre i politiet. Jeg siger, jeg hedder Amir, jeg er født og opvokset i Danmark, men har rødder fra Pakistan af. Jeg er muslim, ikke? Allerede det siger du selv med det samme. Ja, der er ikke nogen, der er i tvivl om, at jeg er muslim. Allerede der har jeg måske rykket nogle grænser. Jeg har ikke distanceret mig, tværtimod. Jeg har rykket nogle grænser. Og det har jeg, fordi at, der er måske nogle, der hersker måske nogle fordomme. Og de fordomme rykker man allerede. Jeg har været der i snart 9 år. Hvad så hvis det er at snakke med din ryg? Så siger jeg, Mia, hvordan går det med dig? Går det selv? Fucking fede perker. Tror du så ikke, at jeg vil kunne mærke det?
Altså. Men altså, nu siger du så, at politifolk er sådan store menneskekender osv., ikke? Okay. Det er ikke lige frem for de studenterhunde, der trykker hos politimændene, når de står og kigger på en, på en nære, og så siger de, der er vist nok en tyrker eller en pakistaner, der står her og der. Så er det fandme mange på... Det er heller ikke studenterhunde, der trykker, når du fyrer sådan en fordom af, ikke? Nej, det er da ikke en fordom, for jeg har oplevet det. Jeg har stået og hørt på et eller andet, og siger, jeg ved ikke, et eller andet perker, siger han så. Det er svært at forstå, mand. Det har jeg. 100! 100! Kæft. Det er helt 100, mand. Fyld af røverhistorie. Slet ikke! Altså, er der ikke nogen pakistanere, der driller dig med, at du er blevet for dansk? Jo, jo. Jeg er blevet en kokosnød. Brun udvendig og hvid indvendig. Jo, der er mange, der ser mig som en forræder, fordi at de synes, at jeg er blevet for meget dansk. Hvordan har du det med det, altså? Hvad er det, jeg har forrådt? Jeg synes, det er lavt at påpege, at jeg, fordi jeg er blevet politibetjent, ikke er pakistaner og ikke er det. Jeg har det fint nok med, at jeg er begge dele. Du skal da ikke særlig langt for at finde ud af, at du er pakistaner. Du kan bare kigge i spejlet. Er man pakistaner, fordi at man ser, fordi man er brun? Altså. Amir, min bedstefar, ja, havde sagt det her til min far, som sagde det videre til mig. Det var bare lige, det er en lille anekdote. Der var en lille, hvad hedder det, æselunge. Hedder det en æselføl, eller hvad hedder det? Ren eller ikke. Nej, en æselunge. Mini-æsel. Mini-æsel, baby-æsel. Som siger til sin mor-æsel, mor, er jeg ikke en hest? Så siger moren, nej, du er et æsel. Så, nå, men altså, prøv lige at se naboen der. Jamen, de er heste, det er rigtigt, men det er vi ikke, vi er æsler. Så ungen kigger hos naboen og siger, at den der lille hesteføl der, den hopper rundt, sparker bæber, alt muligt ting. Så en mor, prøv lige kig, jeg hopper også rundt, og jeg sparker også nu. Er jeg ikke blevet en hest nu? Så siger moren til ham, kig på mig, baby. Du er æsel, du forbliver æsel. Færdig arbejde. Længere den historie. Du kan